Fra nedrykningstruet til mulig Europa League-deltager, Werder Bremen er i gang med en super stime. Nu skal de så møde Hertha Berlin. Fortsætter den gode stime? Det tror jeg faktisk sagtens, den kan. De er netop, som du siger, på optur. Delaney kan være tilbage også og give lidt ekstra power. Og Hertha er sløje på udebane. Jeg spiller et-tallet. Hertha er monstersløje på udebane. De har tabt 9 i træk. Jeg spiller et Bremen et-tal som John Aubert. Så lidt forsigtighed over hos Per. Altså, Werder Bremen taber ikke kampen.